Altså det er kampmorsomt. Altså det er jo så morsomt, og det er så stor humor, at de vælger til sidst at køre alle dem, der danser og bøsser, mens de alle sammen danser. Så de starter med at sige, at de i hvert fald ikke bøsser, og så vælger de til sidst at sige, men det er jo det, vi er. Og det synes jeg er skide sjovt. Der er rigtig mange, der er jo sindssygt mange gode rimer. Jeg håber, at det bliver en landeplade. Jeg vil da elske at danse på diskoteket til den her. Det kan virkelig ikke bringe mis pis i kå, hvis der er nogen små bøsse røger ude i landet, som kan blive tændt af det her, eller kan blive gale over det her, så det er fordi, de ikke er noget selvironi.